Hans kongelige højhed, kronprinsen, er for tredje gang i Afghanistan. Han er på vej til Lashkar Gah, hvor danske frømænd og jægersoldater uddanner afghansk politi. Hvis man beder om jeres opmærksomhed, så vil jeg lige ind... Kronprinsen har selv en fortid i frømandskorpset, men i Afghanistan får en lejlighed til at se frømændene arbejde tusinder af kilometer fra nærmeste hav. Det danske bidrag af specialoperationsstyrker hedder Task Force 7 og har til huse i provinshovedstaden Lashkar Gah i Helmand-provinsen. Foran kronprinsen og forsvarschef general Peter Bartram demonstrerer de afghanske politisoldater deres færdigheder. Afghanerne er fra Provincial Response Company. Det er de bedst uddannede politisoldater i Helmand-provinsen. De skal snart til at klare sig selv uden vejledning fra deres danske mentorer. Men inden det sker, fik de lejlighed til at hilse på den danske kronprins.